velkommen til den her video. Jeg vil gerne fortælle, hvordan man kan indrette et hamsterbur, og hvad der er nogle gode ting. Før jeg starter, vil jeg bare lige hurtigt sige, at mine hamster, de er hernede. Det er en mor og 2 unger. Det første, jeg vil vise, er den her. De kan lide at lege i den, og de kan lide at bide i den, så den er meget god. Jeg synes, den er sjov, så ja. Og den kan også holde lang tid. Den kan de godt lide. Og en foderskål med foder i, det er også meget godt. Så man kan give sin hamster foder sammen. Det ved de fleste godt. Ikke. Altså man skal helst gøre det i stedet for at lægge det ud over det. Og det her hus her, et lille hus, som vi kan bo i, det er også meget godt. Jeg tror høen, og det kan de godt lide. Så det kunne også være en mulighed, hvis man har en masse, og man bare tænker sådan. Det kunne jeg da godt tænke mig at prøve. Et hjul er også godt. Selvom min hamster tisser meget i det, så er det godt for dem, og de kan løbe i det. De synes, det er sjovt. Der er ikke så meget ved dem, det her, som de ikke kan lide. Og en honningstang er også godt, fordi at det er både godt for deres tænder, og de kan lide det, så ja. Min mor, som der er den sorte, hun har ikke sådan en god balance. Så jeg har været nødt til at skulle lægge den her ned. Det er bare derfor, jeg lægger den ned. Den kan godt hænge sig op. Og det sidste er den her. Jeg ved godt, at man kan købe nogle lidt bedre rør, men jeg tænker bare, at det her er ikke fint nok, for de kan bide i det, og det er billigere. Og husk at abonnere og like.